I dag skal vi lave nogle snacks. Vi skal lave nogle kokoskugler, som er fyldt med gode kerner og frø, som indeholder dejlige fedtstoffer, blodsukkersænkende og en masse andre dejlige ting. Super sunde og gode, både godt for børn og for voksne. Så tager vi nogle dadler. Dejlige dadler. Mm. Nu skal vi sige, at vi tager 2, 4, 6, 7 dadler. Og så tager vi også 7 aprikoser. Dejlige, mørke aprikoser. Aldrig nogensinde købt de gule. Dårligt, dårligt produkt. Og så skal vi sige 3 spiseskefulde kokosolie. Kokosolie er også et fantastisk fedtstof. Det er, den her er en ekstra jomfru kokosolie, økologisk også. Kokos er parasitdræbende. Det er sindssygt godt for hele vores tarmsystem. Indeholder rigtig mange gode, kortkædede fedtsyre, som er sindssygt energigivende og vedvarende energi. Så det er rigtig godt for børn. Smør vores hjerne, vores led, det hele. Det er ikke helt fint. Det kan også være, at det er sådan stadigvæk. Der er lidt konsistens i, hvilket også er rigtig rart, at det ikke er sådan fuldstændig smadret ud. Så nu tager vi chiafrøene først. De er oprindeligt blevet brugt af Maya-indianer som energigivende og sindssygt smukke også. 2 spiseskefulde græskarkerner og 2 spiseskefulde græskarkerner er meget righoldige på zink. De bliver brugt i syden, som også noget kostet. Så det er faktisk også en form for naturlig. Nu har jeg kværnet chiafrø og græskarkerner, og det er blevet sådan helt melagtigt der, helt flydende. Og vi lige hørfrø, og dem skal vi have flest af. Sådan der. Hørfrø er gode sådan her, hvis man kværner dem, der frigiver fedtsyrene, og du frigiver fiberne. Og hørfrø er også gode, hvis du opbløder dem i vand for eksempel, så danner de det, der hedder planteslim. Det lyder lidt ulækkert, det er det faktisk ikke. De bliver bare sådan lidt klistrede. Og helt den der hørfrø, slimen der, den går ned og smør i dine tarme og er sindssyg fordøjelsesstyrke. Så det er rigtig godt. Hørfrø er gode til alle mulige ting. Hvis du bare spiser dem sådan her, så går de direkte igennem systemet, når du optager intet. Men du kan gøre de to ting. Du kan kværne dem, og du kan opbløde dem. Sådan 2 spiseskefulde. Så skal vi have kakao i. Kanel, dejlig kanel. Kanel og kakao smager jo sindssygt godt sammen. Kakao er jo faktisk rigtig, rigtig sundt. Der er jo ikke noget sukker i eller noget som helst i kakao. Det er faktisk meget stimulerende på hele vores system. Hvis du nu for eksempel gerne vil tabe dig, der er kanel, krydderi, der er blodsukkerregulerende. Sådan der. Allerede nu har jeg noget bindemiddel, og jeg har finere dadler til at binde sammen med, men jeg har også behov for noget smør. Smør giver lige sådan det sidste labre touch. 40 gram smør. Og så laver det i sådan nogle terninger her. Dejlig økologisk smør. Man skal ikke være sart her, for nu skal man have fingrene i hele det her. Mm-hmm. Jeg synes jo også, der er noget meget tilfredsstillende ved at have fingrene i maden. Det er meget, meget dejligt. Det er jo meget lidt besværligt at lave. Det tager ikke så lang tid at lave det, men man skal selvfølgelig have nogle ingredienser i sit køkken. Jeg kunne også have fundet på at komme mandler i og valnødder. Det kan man sådan lidt selv styre, hvad man har derhjemme. Det, der bare er vigtigt, er at få det kværnet, så det er helt fint. I virkeligheden kan I basere det på dadler, på hørfrø, på kokosolie, kokosmel og noget smør. I behøver ikke at komme alle tingene i. Det er en sindssygt god sådan mellemmåltid. Man skal ikke spise 20 af dem, fordi så får man altså ondt i maven. Det er sådan, når man spiser 3 stykker af, så er det fantastisk mellemmåltid. Det er jo rene fedtstoffer, og det er mineraler, det er vitaminer. Og det er faktisk også udglattende for blodsukker, så det er ikke noget, der får dit blodsukker til at stige, for vi har ikke tilsat noget som helst sukker. Vi har tilsat nogle tørrede frugter, som jo selvfølgelig giver det søde touch, men sammen med alle de her fibre og fedtstoffer fra nødder og kerner. Jeg er meget vild med de kugler her. Og det er mine børn også, og jeg synes, det er sådan en god måde at få alle de her gode ting hjemme. Og jeg putter dem i fryseren for at gøre processen lidt hurtigere. Jeg kunne også bare komme dem i køleskabet, men nu lægger vi dem i fryseren. Og så kan I sådan se bagefter, hvordan at konsistensen bliver sådan lidt mere crisp og hård, hvilket er rigtig lækkert. Kommer I ikke lige ind og få en havregrynskugle, så kan I gå ud igen bagefter. Speedy cutting. Nu bliver du altså fyldt. Rose, kommer du lige ned og smager? Jeg skal også smage.
Kan I mærke energien?